Jeg hedder Stig Langvad. Jeg er formand for Danske Handicaporganisationer. Der findes faktisk omkring 600.000 mennesker i Danmark, der har et handicap. Så det vil sige, I kan sagtens komme ud for at møde en person med et handicap i jeres hverdag, når I skal assistere på færgen. Det er meget vigtigt at gøre det på den gode måde, give den rigtige information, fordi så føler vi os velkommen. Så føler vi, at vi er i sikre hænder, og så får vi en god rejse, og så får I gode kunder, som kommer igen. Nu vil 3 fra vores medlemsorganisationer præsentere deres syn på, hvordan de synes, de gerne vil behandles. Fordi så får I en mulighed for at høre, hvordan det er at blive mødt på den rigtige måde, når man har hver sit handicap. Mit navn det er Jens Petersen til efternavn. Jeg arbejder i en handicaporganisation, der hedder Dansk Handicapforbund her lokalt i Tønder. Jeg er handicappet som følge af en arbejdsulykke, hvor jeg har brækket ryggen, og dermed er jeg så lam i benene og er derfor afhængig af kørestol. Jeg hedder Sanne Lauridsen. I min fritid er jeg formand for Høreforeningens lokalafdeling i Aarhus. Jeg hedder John Heilbrun. Jeg er blind, og jeg er næstformand i Dansk Blindesamfund. Den bedste måde at gøre det på, det er, at vedkommende siger, dag, jeg hedder sådan og sådan, eller jeg er ansat på færgen, kan jeg hjælpe dig med noget. Og det vigtige er så, at når man så har fået denne kontakt og snakker sammen, at man så, hvis man skal fra punkt A til punkt B, tilbyder vedkommende sin arm, sådan at den blinde eller svagsynede kan tage fat i vedkommendes arm og gå ved siden af. Man stiller sig foran vedkommende og siger pænt goddag, og i den sammenhæng så spørger man selvfølgelig, hvilken hjælp har du brug for. Det er altafgørende for, at man har en fornuftig kommunikation i den her sammenhæng. Vedkommende, der hjælper mig, kan jo ikke nødvendigvis vide, hvad jeg har brug for hjælp til. Det er meget vigtigt, når folk skal tale med en, som har en hørenedsættelse, at man lige gør opmærksom på, at man gerne vil tale med dem. Og det kan være lige et lille prik på skulderen, eller sådan lige sige, det er dig, jeg gerne vil tale med. Og er der noget, man er i tvivl om, så kan man jo spørge har du problemer med at høre? Det er ikke flovt at få at vide. Det vil være rigtig rart, hvis der er nogen, der vil spørge mig om det. Og også for dem, som der kontakter mig, der kan se, at jeg har høreapparat, der vil det være rigtig rart, hvis de sagde, er der noget, jeg lige skal tage hensyn til, når vi skal tale sammen. Det, som jo er godt, når man henvender sig, det er, at man taler helt normalt. Fordi at man er blind betyder ikke, at man har dårlige ører. Og man behøver simpelthen ikke at tale særlig langsomt eller særlig pædagogisk. Sådan bare normal henvendelsesform og tone vil være rigtig god. Det bedste råd, det er simpelthen øjenkontakt. For har man øjenkontakt, så kan jeg se den, jeg taler med. Og i mit tilfælde er jeg rigtig, rigtig dygtig til at mundaflæse. Den, jeg taler med, skal jeg helst kunne se, og det kan man ikke se en person, der står op og ned af et vindue. Der kan man ikke fokusere godt nok. Så lyset skal falde på den person, man taler med, og ikke omvendt. Der er ikke nogen særlige krav til, om man skal stille sig på den ene eller den anden måde. Det vil da være udmærket, hvis vedkommende er svagsynet, at vedkommende kan se en. Altså man ikke står bag vedkommende eller ude til siden. Gerne tæt på, og man kan jo gøre det, sådan for lige at sige, at det er mig, vedkommende taler med. At man lige lægger en let hånd på vedkommendes skulder eller arm. Det behøver ikke nødvendigvis at tage vedkommende i hånden, men bare ligesom markere med en hånd, at her er jeg, og der er du, og vi er i kontakt med hinanden. En førerhund kan man kende på, at den har et særligt seletøj på, som den blinde holder i for at kunne følge hunden korrekt og mærke hundens signaler. Førerhunden hjælper med, at den blinde ikke går ind i ting, og den vil altid standse, hvis der er en trappe eller et trin eller forhindringer. En førerhund har brug for at være hos sin blinde fører, for at føle sig tryg, og det er også sådan, den blinde har det bedst med, at hunden er i nærheden. Ellers er det den blinde selv, der sørger for mad og vand og hvad hunden nu trænger til. Men der er jo aldrig noget galt i at tilbyde hunden en skål vand. Det kunne være, at den blinde havde glemt at få det med, eller det nu er en ekstra varm sommerdag, at der kunne være ekstra behov for at skaffe vand et sted fra. Når en blind går med
sin førerhund, og førerhunden har sit seletøj på, så er hunden altid på arbejde. Og så betyder det, at man ikke må kontakte hunden, fordi så bliver den nemt forvirret og kan glemme det, den egentlig skal sørge for, altså at passe på, at den blinde ikke går ind i noget. Så det er vigtigt, at man lader hunden passe sit arbejde, og hvis man vil i kontakt med den blinde, så er det den blinde selv, man henvender sig til, og ikke hunden. Jeg vil i hvert fald ikke blive fornærmet, hvis der er nogen, der spurgte mig, har du svært ved at høre, hvad jeg siger, eller er der noget, jeg kan tage hensyn til? Det vil jeg ikke blive fornærmet over, og jeg kunne ikke lige sådan komme i tanke om nogen, jeg kender, som der bliver fornærmet over den. Hellere henvende sig en gang for mig, end ikke at henvende sig. Personalet skal jo heller ikke bare fare hen til en hov, der går sgu en med hørebrættet. Vi må heller lige se, om der er noget, vi kan hjælpe med. Altså, vurdere den enkelte situation. Hvis I ser, at her er en person, som har hvidstok, førerhund eller lignende, så er det da fint, at hvis et personale kommer hen og bare siger, jeg kan se, at du ser dårligt, eller du er svagsynet, er der noget, jeg kan gøre for dig. Det vigtige er den respektfulde, men helt afslappede henvendelse, og så kan vedkommende jo svare ja eller nej, jeg har brug for, jeg har ikke brug for hjælp, og så er den sag jo ikke længere. Fordi at der tilfældigvis er en kørestol i nærheden, bør man ikke løbe hen og spørge vedkommende, har du brug for hjælp. Det er normalt ikke tilfældet. Vedkommende kan jo være det, man kalder en øvet rejsende, og kender til, hvordan man kommer ombord på færgen og lignende. Så hvis vedkommende ikke efterspørger hjælpen, så har vedkommende sandsynligvis ikke brug for hjælp. Det vil bestemt være en lettelse, at man i terminalen, hvor man har sin billet, eller man har sin boardingpass, eller hvad man nu har, at man da får at vide, for eksempel, hvis du lige venter her, så sørger vi lige for, at en giver dig en hånd op på skibet. Det vil være en super fordel. Når man går, så vil det være fint, at man siger, så nu går det lidt opad, eller nu kommer vi til en trappe, eller nu går det lidt skråt nedad. Altså bare sådan lige et par regibemærkninger, som man lige forklarer, eller nu skal vi lige igennem en lidt smal dør her. Det vil være rigtig praktisk. Det er en god måde at vise en person, hvor et sæde er, eller en stol er, hvis det kan lade sig gøre, det er at gå hen, placere sin hånd på ryglænet og sige, stolen er her. Så kan nemlig den synshandicappede, den blinde, svagsynet, følge armen ned og mærke, at her er stolryggen, eller armlænet, hvis det er sådan en mere hvileagtig stol, og så kan man selv sætte sig ned. Og så er det jo som sagt godt at have nogle klare aftaler, i hvert fald med hensyn til, hvornår man bliver kontaktet. Enten undervejs, og i hvert fald ved rejsens afslutning, hvor man altså skal fra borde igen. Det kan jo for eksempel være smart, at man måske i sammenhæng med, at man kommer på en færge, afhængig af hvor lang tid man skal være der, er bekendt med, hvor der for eksempel er et egnet toilet. Hvis det er sådan, at man har brug for ledsagelse igen af færgen, om man skal stille sig klar et eller andet sted, eller sætte sig klar, så at den her servicemedarbejder igen kan finde en. Det er naturligvis også en relevant oplysning at få. Nu er det jo sådan, at det servicepersonale jo typisk nok vil være fodgænger, altså en, der kan gå på sine ben. Så det er jo en meget naturlig situation, at vedkommende står op mod jeg en gang imellem kan synes, det er helt akavet, at vedkommende er så velopdragen, at vedkommende sætter sig skråt foran mig og sætter sig på huk, for så sidder jeg lige pludselig og kigger ned på vedkommende. Det er faktisk unormalt for mig. Hvis det er sådan, at for eksempel man har ventetid eller lignende, så er det selvfølgelig en god ting, at man dels som servicepersonale måske gør opmærksom på, kan vi ikke lige flytte os hen, så kan jeg sætte mig ned, og så kan man så få den der samtale i øjenhøjde. Men det er nok mere hensyn til servicepersonen, end det er til mig, fordi jeg er jo ligeglad med, hvor jeg sidder. Artikulere. Det er jo meget vigtigt, at man taler tydeligt og langsomt og tydeligt. Man kan som regel se på folk, om de forstår det, man siger. Men det kan være et svært ord, og et langt ord, der er svært at høre, men så prøv at dele ordet op i nogle små bidder, eller se en anden sætning, vend sætningen om, så kommer det helt af sig selv. I mit tilfælde, ja, jeg har et høretab, men mit største problem er faktisk, at jeg ikke kan skelne ordene fra hinanden. Eksempelvis, hvis man står og køber noget, jeg kan meget sjældent høre beløbet. Så for mig er det meget vigtigt, at jeg lige kan se på kassen, eller hvor man nu skal kigge hen. Hov, det var det, jeg skulle betale, ikke? Fordi jeg kan simpelthen ikke skelne de der 49 og 44. 44 og 49, det kan du nok, altså det er jo et godt eksempel på. Det er svært at høre forskel på. En anden mulighed var jo, at man kunne skrive en besked, hvis man kan se, at der slet ikke er nogen form for verbal kommunikation. Så tag et stykke papir frem, så er man 100% sikker på, at budskabet er nået frem til modtageren.
Hvis jeg skal sige ting, man bør undlade som personale, så er det for det første at gribe fat i passageren og skubbe vedkommende foran sig. Det er ikke særlig praktisk, og det er ubehageligt, og det kan være lidt ydmygende. Så skal man ikke tale højt, eller meget tydeligt, eller ned til vedkommende, sådan gerne en helt almindelig afslappet, men professionel måde at tale på, vil være den gode måde at henvende sig til en synshandicappet på. Når man har en person, der har efterspurgt hjælp i den her sammenhæng, så kan det godt være sådan, at vedkommende rent faktisk har en ledsager med. Det kan være ens kæreste, men det kan også være en hjælper, man har med. Og der er det egentlig meget vigtigt, at man har så meget pli, at når man skal hjælpe personen, der for eksempel sidder i kørestol, så er det den, man henvender sig til. Det sker ofte det, at man ligesom begynder at henvende sig til hjælperen eller ledsageren, fordi man måske er usikker. Og det er helt fint, hvis vedkommende har talebesvær, men så vil ledsageren ofte oversætte det og være en form for tolk. Og så er det altså vigtigt, at når man så skal svare igen, at man ikke svarer hjælperen, og dermed at kommunikationen pludselig sker med hjælperen. Det er meget ydmygende, at man lige pludselig bliver noget, man snakker om, i stedet for, at man er en, man snakker til. Det er meget, meget vigtigt. Det der med at råbe højere, det er en myte, for det er ikke styrken på det, der bliver sagt. Det er simpelthen måden, det bliver sagt på. Langsomt og tydeligt. Det der med at råbe, det hjælper ikke noget. Det gør det bare endnu værre, fordi så skruer mine høreapparater jo bare ned. Hvis personen gør noget andet, end det man forventer, så i stedet for at blive sur og skal ud, så prøv lige at undersøge, det kunne jo være, at vedkommende ikke har kunne høre, hvad der blev sagt. Altså, der sker rigtig, rigtig mange misforståelser på baggrund af, at man har dårlig hørelse. Når man taler om for eksempel at ville flytte en person, som sidder i kørestol, så er det absolut no-go. Det gør man ikke. Man skal sørge for, at vedkommende bliver siddende i sin kørestol. Det er kun i krisesituationer, katastrofesituationer, hvor det kan være relevant, at man flytter vedkommende ud af kørestolen og bærer vedkommende. Det kan være til stor gene for den, der sidder i kørestol, at blive løftet ud af en kørestol, så det er kun i katastrofesituationer. Og den, man så spørger af, det er den, der sidder i kørestolen. Vedkommende vil sikkert vide, hvordan ønsker vedkommende at blive båret. Gode huskeregler er: henvend dig til en blinde svagsynede i et normalt sprog og et normalt toneleje. Lad vedkommende tage din arm, når I skal følges, sådan at vedkommende går et skridt bagved med hånden på din arm. Når du nærmer dig en stol, marker da stolen ved at lægge hånden på stolen, hvis vedkommende skal sætte sig, altså armlæn eller ryglæn. Og træf aftaler med den blinde svagsynede, når du forlader vedkommende om, hvornår du kommer igen, eller hvordan vedkommende kan komme i kontakt med personalet, hvis vedkommende behøver hjælp. 1. Det var den direkte øjenkontakt. 2. Det var, at der ikke er så meget baggrundsstøj. Og 3. Det er, at lys skal falde på den, der taler, fordi så har vi mulighed for at mundaflæse. Må jeg vende tilbage til det, vi egentlig starter med? Det er kommunikationen. At man får fuldstændig afstemt, hvad er det, jeg har brug for at hjælp til, og om vedkommende så er i stand til at levere den hjælp. Det er et spørgsmål om at snakke med mennesker om det her. Man kan som servicepersonale jo ikke vide umiddelbart, hvad har man nu lige brug for. Så det drejer sig simpelthen om at se folk dybt i øjnene, spørge, hvad skal jeg hjælpe dig med, og så ser man er i stand til at levere den hjælp, der bliver kommunikeret til en.